Her ser vi to vidt forskellige mennesker. På natursiden ser vi kvinden, der går meget op i naturen, og derfor stemmer Socialdemokraterne. På asfaltsiden ser vi den meget hårdarbejdende erhvervsstuderende, der stemmer det samme. Vi elsker naturen. Jeg stemmer Socialdemokraterne, da jeg går ind for et grønnere Danmark. Jeg stemmer Socialdemokraterne, fordi jeg går ind for bedre velfærd og flere arbejdspladser. Jeg har penge nok på grund af mit arbejde. Det her det er Senior. Senior er 18 år og stemmer Socialdemokraterne. Ligesom alle de andre, der ikke har en videregående uddannelse efter folkeskolen. Det her det er Victor. Victor er 18 år og stemmer Socialdemokraterne. Victor er i gang med at forberede sig til sin store eksamen. Han vil gerne gøre en forskel, og det er derfor, han stemmer på Socialdemokraterne. Det her det er Karen. Karen er 67 år og stemmer Socialdemokraterne. Karen hun står inden for, at man skal have respekt for de ældre, da hun selv er ved at komme op i årene. Socialdemokraterne går meget op i et godt velfærd og et godt samarbejde mellem mennesker.